Velkommen tilbage til Sanne flipper ud, eller en simmer, der ikke ved, hvad hun skal lave. Men ja. Hun har de mindste ingen strøm, fordi de ikke har penge nok til at betale regningen. Så. Nej. Ja, fisk. Det må være lige af noget for ham. Sådan. Og han stjal også noget, mens han var på arbejde. Det er perfekt. Ikke at han er en tyv eller noget, men nej, der er ingenting i familiekassen. Okay. Fair nok. Indsend retsdokumenter. Nå, det må vi så hellere få gjort, når vi lige har. Ja, det kan vi så nok ikke, fordi jeg strøm. Strøm er en ting. Nå, hvad siger du så til en grøn evaluering af vores hus? Det må være godt efterhånden. Hvad? Jeg har da fået masser af økologiske apparater. Jeg har fået solceller og alt muligt. Nå, no, nå. No. Jamen altså, hvis det ikke er godt nok, så er det ikke godt nok. Vi ikke bare rejse til et bibliotek og så. Og så lige få ordnet den lille den lille detalje der. Der er vist et bibliotek her, sådan lige upti-dupti ind. Og så lige indsende nogle retsdokumenter. Det må være noget, vi kan her. Der må være sådan en eller anden computer. Ja, sådan noget karriere. Jo. Indsend retsdokumenter. Ja. Ja, det sneer i. I var fantastisk. Vi skal bare lige have indsendt lidt retsdokumenter her. Vi kan også godt lige indsende en begæring eller hvad. Vi indsender bare nogle der retsdokumenter, så. Så er det klaret. Og jeg har bestået af niveau 2 i logik og hurra hurra. Så man kan godt lige få spillet noget skak. Research og debat, aha. Sådan en her. Klaver. Hvor begynder han her? Nej.
Skal vi lige gå herud og øve os i at debattere? Fordi så er det nok den sidste brik, der mangler. Sådan. Så bliver vi gode til det. Nappetan. Nappetan. Og hvor har klart det? Jo, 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 jo. Nappetan. Det var et godt argument, Nappetan. Hvad siger I? Ja. Hæng ud med nogle kollegaer. Vi skal lige... Køb en dykkerkniv fra en dykkerbåd. Der er ikke nogen dykkerkniv. Og så en enkelt ananas, tak. Kan vi... Vi kan overhovedet komme nærheden af til regninger. Men vi vil plante en ananas. Det vil vi. Så vil jeg lige sige dag, så... Giv en vinterfisk. Ja. Yeah. Sæt sind i fokus. Den får hun. Så synger vi lige. La, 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 la. Så lærer vi, så det kan mærkes i maven. Åh! Oh. Og skal vi bygge en sandskulptur også? Nej. Nej. Sætter vi den op. Opsæt fælde. Dyk med snorken. Lad os lige gå ud og dykke noget snorken, okay? Ligesom mig. Flyd på ryggen, så. Går han ind og får nogle rester. Få nogle rester. Hmm.
Altså, når vi nu ikke kan gøre nok. Sådan, rester. Sådan. En stor bunke penge. Dem skal vi helt klart plante og dyrke nogle flere af. Han skal lige plante alle de her også. Fordi de giver I gode penge, sagde han. Det må vi lige gøre. Og så skal der repareres et toilet. Og alle kartoflerne er der. Ja, så kan vi ikke tage toilettet. Så må vi lige sende en venlig præsentation. Og så igen. Den Snoopy. Ja, det var en god gave. Fortæl lige om inderkredsen, ikke også? Det er bare vildt fedt. Nå, jeg går lige ind og reparerer mit toilet, ikke? Fordi jeg skal snart, jeg ved. Jeg skal snart til at bruge mit toilet, ikke også? Nej. Hvordan er det hus egentlig sat op? Hvad er egenskaberne i den her hytte? Ikke noget som helst. Det må vi lige rette op på. Et fest. Yes, yes. Mindre spild. Ja, ja. Og. Ja. Ej. Jo. Et eller andet mærkeligt. Haven er sådan, behagte brise, hjemlig, kunne du ikke være et eller andet? Der er sådan, vulkansk aktivitet, sådan. Så er det hus. Hertil så kommer der vulkansk aktivitet. Sådan er det. Nå, ja, farvel.
Farvel også til julemanden. Ja, hun havde en forfærdelig jul. Hvordan var hans? Ja, det var okay. Nå, en vinterfest. Ikke juleaften. Vinterfest. Ja, ja. Åh, forfærdelig vinterfest. Nå. Nå, men hun skal lige på toilettet. Ja, ja, hun kommer på arbejde om lidt. Hun skal lige have en frugtsalat, ikke også? Hvad var det egentlig, du fik i julegave? Fik du noget brugbart? Ikke rigtig noget, nej. Vi kan da sætte den til ind i stuen. Hun har glemt at gå på arbejde. Det vil vi straks ændre på. Jo. Ja, han er nemlig lidt sej, ja. Det er rigtigt. Jamen. For pokker, mand. Vi har jo ikke noget at betale regninger af. Vi skal jo dele tjene så mange penge for at betale regningerne, at det er helt. Løft lige humøret, ikke? Han har da fået et brugsbad. Og så er der reparation af et stykke vandhæn. Spørgsmålet var, om vi ikke skulle flytte herfra. Om det ikke var en idé måske at flytte ind på et universitetsgrund eller noget. Og så lade alle de her kartofler og den ananaspalme være. Tag lige et opkvikkende bad. Hun vil gerne lige kvikkes lidt op. Husk lige til perfektion, tak. Ej, jeg kan godt selv. Jeg kan godt selv være
En rumlegøj med en skruenøgle og sådan noget. Jeg ved ikke, hvordan man køber den der dagger. Den har jeg ikke fundet. Ja, vi tager på en date. Lad os gøre det. Fordi det er jo... Ja, ja. Det er meget langt væk, vi er taget for en date. Synes jeg lidt. Men det kan da godt være, at det bare var mig, der synes, det var meget langt væk. Ja, lad os komme herind og danse noget. La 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 la. Da, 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 da. Lad os lige komme videre med den her date. Vi laver noget sjov. Fortæl en bange på, vidighed. Fortæl en sjov historie. Det var da hyggeligt. Jeg ikke prøve at ringe til dig igen, måske? Jo. Ja, ni det er noget farveteori. Eller hvad? Ja, vi skal da have en. Nå, det nåede vi ikke. Okay. Snak om kultur og bla bla bla. Lær at kende. Jeg skal lyse sagsindlæg, narm med elektrisk håndtryk. Fortæl en vidighed om en ingeniør. Komplimenteret tøj. Lav skøre øjne. Ældre. Det har vi ikke brug for. Mund og hilsen, lad os lige prøve det. Så lad os lige fortælle en sjov vittighed om nogen. Vi vil godt have noget taco og fisk. Om, ja. Det var sjovt at lige at tage på ikke ferie. Tag en lur, inden vi går hjem. Jeg skal lige have lavet batteriet op. Det er nemlig en lidt lang hjemrejse, så vi skal lige hytte. Det bliver også en våd hjemrejse.
Men imens har hun fået en lille lur. Så nu kan vi godt sende hende hjem. Hjem med dig. Du har sorg. Ikke mere sorg her. Du kan lige nå en lille hurtig. Inden der arbejde. Ja, hun går frem og på arbejde lige om lidt. Hun skal bare lige snorke en hurtig en. Men jeg tror som sagt, vi skal overveje, om de ikke skal flytte. Afstemning af uhuben. Hvad koster det stadig? Den er dyr. Se om en handlingsplan. Hvad kan vi så? Underskriftindsamling for at få ophævet en eller anden handlingsplan. Det må være det, vi gør. Grønne haver. Den får vi ophævet. Sult. Nej, lige med et elektrisk håndtryk. Lad jeg kende. Nej, begejstret. Så tæt lige lidt om inderkredsen. Bid om en underskrift til at... Der er også det vil jeg også, det der... Nå. Hvad er du gang i? Det er ikke for børn. Nu stiller vi hendes bare op, og så får hun lov til at snakke sådan der. Det er ikke. Nå. Hvad er det? Ikke hvad? Ja, det er da okay. I sådan godt nok. Bedste violinist nogensinde. Jeg har aldrig set nogen så. Hvad synes du til en kvikskoringsbemærkning? Mm.
Vi skal også lige have fat i hende her. Og ikke kun på grund af det, man tror, men også for det. Vi skal til en meget. Bed om nogle underskrift. Lad os lige se. Ved lige om. Hey, vi skal lige have en. Nå. Dog, dog. Dog, dog. Nå. Jeg beklager, men hun ville hellere falde om på gulvet. Det er nok et meget godt tegn på, at de er ved at være til at sove. Så med hende der i seng, så tror jeg, vi siger tak for nu. Vi ses næste gang, og ha' det sjovt. Spil et spil. Gør, hvad du har lyst til. Ja, hurra! Hun sover. Så ses næste gang. Ha' det sjovt. Hej.